Velkommen til Ugerløse Kirke med kirke og kravlestue. Jeg hedder Pernille, og jeg er kirkesanger her i kirken, og jeg underviser også små børn til rytmik. Og jeg synes, vi skal starte med at hilse på Mulle. Kan I alle sammen hjælpe mig med at kalde på ham? Mulle! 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 Mulle kravler op ad jorden og siger hej til dig. Åh, Mulle, er du også blevet lidt træt? Ja, det kan jeg godt forstå, at du er blevet lidt træt. Jeg tror, at vi synger en sang, som man kan bruge, hvis man er blevet lidt træt. Og den lyder sådan her. Nu går solen sin vej, for at skinne på andre, for alle på jorden har brug for dens lys, og de håber og venter på dagen, du skaber, for kun i din sol, Gud kan lide. Fornys. Nu går solen sin vej, for at skinne på andre, for alle på jorden har brug for dens lys, og de håber og venter på dagen, du skaber, for kun i din sol, Gud kan livet fornys. Mulle, han sover allerede. Jeg vil lige her til sidst lige lære jer nogle fakta, man også kan bruge. Nu går solen sin vej, for at skinne på andre, for alle på jorden har brug for dens lys, og de håber og venter på dagen, du skaber, for kun i din sol, Gud, kan livet fornys. Tak for i dag. Vi ses igen. Hej hej.